Hej og velkommen til. I dag der har jeg besluttet mig for at lave en video, hvor jeg viser 6 forskellige outfits, som man kan have på i sin studentertid. Det kan være, når man får huen på, det kan være, når man kører vogn, eller til sit studenterkilde, hvis man holder sådan et. Jeg har valgt 3 outfits. Kom i spilling. Godt timet. Jeg har valgt 3 outfits, som er røde. Det går mest ud til dem, som får en rød hue, så det ligesom kan matche på den måde. Og det gør jeg selv. Jeg kan lige hurtigt få et sneak peek på min hue her. Okay, det kommer i den her pakke. Sygt spændende. Og så ser min hue sådan her ud. Simpelthen. Den er ikke helt rød, men den er sådan lidt bordeaux. Men til gengæld er det her oppe rødt, ikke? Og de 3 andre outfits, det er blåt tøj. Og det går selvfølgelig ud til dem, der ikke får rød hue, men blå hue. Jeg havde kun noget lyseblåt tøj, så til dem, der får mørkeblå hue, vil det nok ikke match mega perfekt. Men jeg ved, at der også er nogen, der får lyseblå hue, og til dem vil det måske se lidt pænere ud. Men det behøver jo heller ikke at match 100%. Nu pakker jeg lige min hue ned her. Yes. Okay, og til alle outfitsene, der har jeg bare haft de samme smykker på. Jeg har haft min ring her, som er fra Månesten, og så har jeg haft den her ring, som er fra Bane. Jeg kan sgu ikke lige huske, hvilket mærke det er. Jeg kan lige skrive det her, hvis jeg kan huske det. Og så har jeg haft de her øreringe. Jeg har den her, som er fra Pico, og så har jeg den her ved siden af, som er sådan en mini Pernille Corydon ring, og det har jeg også i det andet øre. Og så har jeg den her halskæde på, som bare er det kristne kors, som jo matcher med hatten, hvor der også er et kors. Og til alle outfits har jeg også de samme sko på. Jeg har bare de her hvide sneakers på, som er mega basic og også ret mainstream. Men jeg tænkte, nu kører vi den bare safe. Og så kan man jo selv vælge, om man vil style det op med nogle stiletter, eller hvad man har lyst til. Man kan også bare tage Birkenstock på. Altså, det er jo også fint nok. Så det første outfit, jeg vil vise jer, det er det, som jeg selv har tænkt på at tage på, når jeg får hue på. Altså den dag, jeg skal til min sidste eksamen. Og jeg ville ikke have, at det skulle være for vildt, fordi så kommer man sådan der ind til eksamen og sidder bare i det vildeste dress, ikke? Så jeg har valgt den her trøje. Den er købt på Trendsales, men den er fra mærket Amisu. Det er bare sådan en helt rød med hvide polkeprikker, som jeg synes er mega fint. Og så er det sådan slå om, så man lige binder den her. Og den er meget sådan elastisk i stoffet, hvilket jeg sygt godt kan lide. Så den er rigtig behagelig, sådan hvis når man sidder i de der pressede situationer inden til eksamen. You name it. Og så har jeg også købt nogle bukser, som faktisk også er fra Trendsales. De er fra mærket Lee, og det er bare sådan, det er ret straight, men de sidder lidt trompet på mig nok, på grund af, at jeg har lidt store lår. I don't know. Men jeg synes i hvert fald, at det er et mega fedt sæt, det her. Og også meget sådan der chill og ikke for vildt. Fordi at det skal det heller ikke være. Og så passer det også rigtig godt til huen. Det er ikke helt samme farve, trøjen har som med huen, den der bordeaux farve. Men altså, jeg synes stadig, at det ser mega nice ud. Og efter jeg havde filmet det her outfit, så valgte jeg altså at skifte lokation. Fordi at der stod lige ved sådan en dør, så det passede ikke rigtig så godt. Så resten af outfitsene kommer til at være filmet et andet sted. Men min næste outfit, det er denne her super fine kjole. Den er faktisk også købt på Trendsales, men den er formærket NLY Trend. Nå, det er bare Nelly. Wow. Det er altså ekstra small. Jeg kan virkelig godt anbefale, at man går på Trendsales og køber, hvis man skal have sådan noget, man kun skal bruge én gang, så kan det virkelig være en god idé at købe derinde, i stedet for at gå ud og bruge penge på noget helt nyt ude i butikkerne. Og den her tænker jeg at have på, når jeg kører studentervogn, fordi den er, ja, den er billig, og så er den bare rigtig sådan let og dejlig. Man kan bevæge sig mega meget i den, som man jo skal, når man kører vogn. Jeg havde faktisk startet med at købe en anden fra ASOS, men den blev simpelthen for tung. Hvis der kan jeg lige lægge et billede af den her, så I kan se, og man kan måske godt fornemme, at den bliver lidt tung. Den valgte jeg at returnere. Det var heldigt, at der var fri returnering på ASOS. Så har jeg mit sidste røde outfit. Okay, og der er nok nogen, der går lidt i chok nu, fordi at den er ret vild i forhold til, hvad jeg sådan normalt går i, eller vil tage på, men ved du hvad, det er fandme vildt at blive student og holde studentergilde. Så jeg har altså valgt bare at gå all in med en fake læder kjole, som er købt på ASOS. Jeg synes, den er mega sej. Sådan, det ligner ikke mig at gå i det her, men jeg synes, den er mega, mega sej, og jeg kan faktisk rigtig godt lide. Den er fra Mærke Morgan, men ja, den er købt på ASOS. Den står altså 34, og så kostede den, jeg kan faktisk se prisen her, den kostede, nej, det kan ikke være rigtigt, 119 kroner. Nej, okay, der står 42 euro. Euro. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det koster. Og bare lige som en lille accessory, så valgte jeg at tage de her solbriller på til, fordi jeg synes, det så mega nice ud. Lidt ekstra. Det kan man jo selv vælge, om man vil tage på. Hvis det er regnvejr, så er det nok ikke lige dagen til det. Så er vi nået til de blå outfits. Og af de første blå outfits, der har jeg fundet den her mega fin kjole, som jeg faktisk købte sidste sommer. Jeg købte den i Flensborg i Tyskland, så jeg er ikke sikker på, at den her butik findes i Danmark. Her står der bare sige. Det er ikke kos, men det er en butik, der minder lidt om. Den har faktisk virkelig fedt tøj. Hvis du kommer til Flensborg, så kan du jo finde den der. Den er rigtig lang, hvilket jeg godt kan lide ved den, men så er den også super let. Og det er jo mega fedt, når det er så varmt her udenfor, hvis det bliver ved med at være det. 7-9-13, det gør det. Og så har den også korte ærmer, hvilket er rigtig dejligt. Mit næste blå outfit, det er sådan lidt todelt outfit. Først har vi den her top, som er fra NAKD, den største extra small. Den købte jeg for, det må snart være et år siden, og den var også super billig. Den koster sådan noget, også 100 kroner eller sådan noget. Så det er rigtig prisvenlige items i den her video. Jeg tager det så tit også noget i andre videoer. Og den har jeg valgt at pare med
har. Nå, den har jeg valgt at parre med den her nederdel, som er købt på Asos. Den er faktisk ret dårlig kvalitet, men den er stadig super flot. Den er fra mærket River Island. Jeg synes, det var et rigtig fint outfit, jeg fik smækket sammen her. Og jeg ville faktisk selv tage det her på, hvis jeg fik den blå hue. Så det kan da varmt anbefales, det her. Så har vi det sidste blå outfit og det sidste outfit for den her video. Og det er et sæt, som jeg efterhånden har vist nogle gange på YouTube. Det er den her blå nederdel, bare sådan en tærret blå nederdel, som jeg har været mega glad for på det sidste. Også fordi den sidder sådan stramt, men så har den fliser ned for enden, hvilket gør, at den ikke sidder stramt hele vejen ned, men bare lige der, hvor den skal. Så det er rigtig fedt. Og så har jeg sat den sammen med den her top, som passer til. De er faktisk begge to for Villa, men de er købt på Asos. Så ja, super fint sæt, som er så meget sådan afslappet, men alligevel så kan man godt dresse det op, hvis man fx så stiletter på. Men man kan også lade være, hvis man ikke har lyst til det. Ja, sorry, jeg er lidt snottet, fordi at jeg har høfeber, men ja, sådan er det. Så det var alle de studenter-outfits, jeg havde til jer. Jeg håber, I har fået lidt inspiration af det, eller bare synes, det var lidt spændende at se, hvad jeg skulle have på, og lige at se min studenteruge, fordi at jeg er ret excited over det. Men ja, hvis I kunne lide videoen, så smid et like, skriv en kommentar, og husk at trykke på subscribe-knappen og klokken ved siden af, så I kan få notifikationer, når jeg lægger nye videoer. Det kunne være mega fedt. Nu kommer I spillet igen. Men ja, jeg glæder mig til, at vi ses igen. Det bliver forhåbentlig en vlog. Jeg er så tæt på at få en aftale på plads med, at jeg skal købe et vloggingkamera af. Så jeg er ret sikker på, at jeg kommer til at filme, når jeg bliver student og får hue på. Så det skal I glæde jer til. Det glæder jeg mig i hvert fald mega meget til. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!